Er vi alle sammen klar? Ej, kom. Ja, ja, ja. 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 Vi skal lige have et motto. Kom frist. 1, 2, 3, 4. Vi er ikke kun piger. 5, 6, 7, 8. Vi skal nok nå det. Så kan jeg kok. Jeg er legit lige kommet hjem for en halv time siden. Hold kæft. Ikke fra skole. Jo. Vi var på intro, ah. Vi var på introture. Ja, okay. Shut the fuck up. Det er sådan noget, hvor I sådan spiller den af til hinanden. Det var faktisk fucking hyggeligt. For det, det kunne godt have været timet lidt bedre. Ja, big, big. Keeps. Jeg kan ikke lide hans mor. Okay. Kom, Jackie. Snøb! Jeg var ikke tæt på at løbe så langt. Altså Måns. Åh, oh, kom. Åh, oh, var det fedt. Har du godt set? Oj. Ja, det er. Jeg har fået det. Nej. Vi er offside. Jeg var offside. Keeps. Keeps, keeps. What the thing? Oh my god. Oh my god. Offside trap. Nej. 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 For fuck's sake. Har du langt landkast, du finder ikke nu der? Ja, jo, fuck. Nej. Så får du bare ikke bolden, hvis det er. Åh, for fuck's sake. Det er ikke min problem. Hvad fanden? Nice. Nice, Benji. Hvem har slået det fra? Lange landkast er det hele, så det er godt at se. Så, modsat. Åh, det går noget. Ja, der er knald på. Hold kæft, der er knald på. Og Merns. Åh, det er lækkert. Nej, hvor det lækkert. Nej, JK. Du er rent faktisk en fucking cunt. Fuck, du er mongol, seriøst. 12 seconds later. Ja, JK, redemption. Wow, det er sådan, man sparker den. Fuck, det er sjovt, man. Genial assist. Fuck off. For fuck's sake. Er det en klap? Sorry, jeg keder det, boys. Hattrick. Hattricket, let's go. Og jeg dabber ikke af respekt for modstanderen. Du har lige fuldendet comeback til 3-2 med 10 minutter igen, og så har du respekt for modstanderen. Ja, fordi jeg synes, det er synd for dem, at de er så fucking shit. Åh, og så ser han ham. Ui, NT. Jeg havde ordentligt dreng også, der måtte. Kom, spørgsmål. Det er godt set. Ja, det er... Fuck, det er godt set. Skål. Hvorfor skal der lydeffekter på? Så slipper du for at lægge den. True. Jeg bruger bare det, du lige sagde som lydeffekter. På alt. In by Ozil. It's a deep one by Kassel. He's missed his kick well, but Alexis Sanchez doesn't miss his kick. Oh, more man. I got it. Keep. Oh, wow. Wow. So unnødvendigt. Det ser helt Møns er vi til. Oh my god. JK, hvis vi scorer her. Nej, ja. Dum et mål. Dum et mål. What a golazo. Ind over, boys. Ja, vi er der. Kommer der. Okay, sorry. JK. Møns, giv dig nu lidt. Okay. I'm sorry. Hans Twitter tager ikke helt ud. Jeg prøvede. The amount of goals, vi ikke ville lukke ind, hvis Mørens sådan vandt de bolde der. Hvad? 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 Okay, det var rigtig godt. Ja, det er sådan. Nej, det var Matt, der scorer. Det var Matt, der scorer. Nej, det var Jok. Er det mig? Er det Matt? Hvad ramte der fra den? Ej, wow, det kunne jeg se der. Wow. Hvorfor er de lorte bolde lige nu, mand? Oh my god. Kom an. Det er godt set. Jeez. Oh my god. Yeah. What a good lasso. Den der. Åh, det var så lækkert, det der. Åh, oh, det
Uppity! Humiliation. Yay. Thirst be snipper. Victory. Altså, jeg må indrømme, I er fucking gode tos. Nej, ikke igen. Nej. Jeg muter det, det er godt. 6.5 hours later. For fuck's sake. Kom på det. Ja. You tried. Er du klar, Penny? Penny, er du selv? Ja! Ses, Matt! Tja, han drenge. Godt, godt. Okay, jeg var faktisk vildt glad. Wow! I got it! Ja! Oh, wow! Det var ikke noget, jeg fik på. Wow! At vi var... At det virkede. Håndsvendt for os. Let's go! Nej! Nej! Ja! Calculate! Ja! Rens? Ja! Ja, men vi skulle lige trække, og så kom der, det. Og så videre. Og igen. Og det går sent. Åh, JK, det er samme spil, der det kører bare. Den dynamiske du. Og jeg kan ikke løbe med at drenge, men jeg prøver. Og jeg kan ikke glemme, jeg har skills nu. Ja. Drenge, I'm sorry, jeg skal bare lige prøve at se, om jeg kan. Jeg vil bare lige prøve. Jeg lover det her det sidste. Legit, jeg lover det her det sidste. Nej, goddag. Jeg tror faktisk wow. Meningen. Wow. Og du skulle simpelthen lige skrue ned på din faktisk kondi, eller? Yes. Wow. Wow. Jeg tosslede den legit til ham. Okay, læg den på kanten. Ja. Nej, bare læg den ind over. I skal se sliders. Bare læg den ind over. Fuck ja, I skal se sliders. Okay, kom. Release the Kraken! Så. Ja. Fed sliders, jeg tror, du kan slå mig til. Mi batte. Gitte. Oh my god. Vi ikke score. Væk af det her med en million. Nice, Betty. Nu kommer det her slet ikke med. Ready, Crouch? Fuck ham. Nice. Esports ready game. Esports ready. Nice game. Og folk siger, at jeg har pro klub som game, hvor man skal spille esport. Very, very nice game. Very nice game. Ja, lige på kanten af feltet. Nå. Ja, den ligger. Ja, igen. Bare kom ind over. Ja, det er sådan, man kan se. Ben Kraus? Hvad så? Hvad er det for en baggrundsmusik, du bruger lige nu? Skift den lige. Tak. Den er ikke så god. Sådan. Nej, jeg er ikke bedre lige den her. Den er faktisk okay. Den, du ved, den er så stille og roligt, du ved. Hvad så allesammen? De fleste af jer er nok allerede smuttet væk fra videoen, og de fleste af jer smutter nok også væk lige snart, I ser det her. I ser det bare mig, der sidder og snakker. Der kommer ikke mere. Der er ikke mere Pro Clubs tilbage i videoen, hvis I er kun for at se Pro Clubs. Så kommer der ikke mere. Men jeg håber faktisk virkelig, at jeg der ser det her nu. Og jeg skal lige vil se det sidste her færdigt. Jeg kommer lige til at snakke i... hvor lang tid mangler jeg, før videoen bliver over 10 minutter lang? Jeg joker bare. Men det kommer nok lige til at tage et par minutters tid i hvert fald. Jeg vil egentlig bare tage den her lille tid ekstra, jeg har her til at sige tusind tak til jer, for altså, der har set Pro Club-serien fra start til slut, og jer, der er kommet ind senere, og så videre, og så ser alle mulige, alle jer, der har bare set videoerne generelt. Tusind mange gange tak. Jeg tænker kun på Pro Clubs lige her, fordi det her, det er nok mere eller mindre min officielle sidste FIFA 17 video. Der kommer nok ikke særlig meget med, i hvert fald skal I ikke regne med. Og det er altså sådan, at FIFA 16, eller FIFA 18 hedder det så, FIFA 16, jeg finder ikke det fra, FIFA 18 er lige rundt om hjørnet, og jeg kommer naturligvis til at lave Pro Clubs igen. Jeg har allerede snakket med alle gutterne, og de lyder mere eller mindre frisk på det. Så I kan allerede forvente, i starten af FIFA 18, der kommer der til at komme en helvedes masse Pro Clubs på kanalen her, fordi jeg fucking elsker at redigere Pro Clubs. Det tager så lang tid. Den her video, jeg set i dag, den optog vi for en måned siden, og det er egentlig bare fordi, at det er lidt vores skulle at gå i gang med nogle gange, men når man først er i gang med det, altså så kan jeg redigere det på få timer, fordi det simpelthen er bare så sjovt, man bliver så bit af det. Så
i hvert fald, Progress har nyt rigtig meget at lave, og derfor skal I også forvente, at det kommer på kanalen her i FIFA 18. I hvert fald, det var egentlig bare det, jeg kort vil sige, fordi støtten på Pro Clubs videoerne, måske har de ikke fået flest views, det har ikke været de videoer, der har været allermest populære på min kanal, men når jeg så har uploadet dem, og de folk, der faktisk har set den, har givet den mest vanvittige støtte, jeg nogensinde har fået. Jeg har aldrig fået så positiv respons på en video før, og det er derfor, jeg faktisk også godt kan lide at uploade videoerne rigtig meget, fordi så uploader jeg en Pro Clubs video kl. 12 måske eller sådan noget, og så vågner jeg op et par timer efter, eller jeg tjekker lige min telefon de to første par timer, og så sidder jeg bare og læser kommentarerne senere på dagen med alle de positive kommentarer, der er, og det betyder faktisk mere, end I tror. Okay, der ramte lige mikrofonen der. Jeg ved godt, det er så nemt at sige, men ærligt, det betyder faktisk utrolig meget. Så tusind tak til alle sammen for støtten. Hvis I nød videoen her, så kan jeg godt tænke jer, hvis I er glad til FIFA 18, hvis I er glad til at se noget progress FIFA 18, så smid for helvede et like på videoen. Gå ned og skriv en kommentar også, hvis I er lige så hype for det som mig. Og udover det, så har jeg altså ikke andet at sige en tusind tak, fordi er I så meget sammen. Hvis I lyder videoen endnu en gang, husk selvfølgelig altid at smide et like på den. Gå ned og subscribe, hvis I vil se mere. FIFA 18 er som sagt lige rundt om hjørnet, og det bliver et vanvittigt år. Igen, tusind tak fordi I er med alle sammen. Og vi ses.